Så kører bussen. Hvem er der spiller musik nu? Jeg tror, der er jo gamle VHS-afspillere og alt muligt. Det er der faktisk. Fjernsynet er væk, men... Hvor er fjernsynet, ja? Det ligner meget sådan en moviebox. Jamen, så kører vi altså tilbage væk fra det her famøse bjerg. Og her har vi... Nej, der er ikke lys nok på ham. Men han er også nordmand, så han lyser jo i sig selv. Sauti, aku punya sauti gitu. Apa? Up til, siger det. Der var lige et par rystelser. Men ja, de er jo ikke i skole lige i øjeblikket, kan man se. Det er jo lidt for uroligende. Ja, det er også søndag i dag.